Halløj, og velkommen til. Der simpelthen kommer en ny update i Fortnite, og at det, som jeg troede, der ville være Moisty Mire, det er noget, der hedder Pandora. Som er sådan en crossover med et andet spil, som Epic Games sidst har lavet. Det er, fordi Epic Games står noget, der hedder Borderlands. Jeg har aldrig prøvet det selv. Men det skal vi ned og kigge lidt på i dag. Måske sammen med Nufi, han snakker om, at han gerne vil være med. Men jeg spillede ikke i går, hvor det her det kom ud. Og ja, jeg har læst patchnotesene, og det er noget med, at turbobuild det ændrer sig. Jeg kan se rigtig mange brokker sig på Twitter og Reddit og sådan noget. Jeg har ikke prøvet at spille med det selv endnu, så jeg kan ikke rigtig sådan svare på det, hvordan det er. Men hvis alle professionelle brokker sig over det, så må det jo være et eller andet galt med det. I don't know. Et ting, jeg lige skal nævne, ud af selvfølgelig ikke at bruge min kode og sådan ting, det er, hvis I har saved the world, hvis I bare det installeret, så hvis I går ind på det, så får I nogle pickaxes, alt efter hvor meget I har spillet det, som I kan bruge i det normale spil. Hvis man bare har det, og ikke rigtig har spillet det, så får man den her. Hvis man spiller lidt, så får man den der. Og så alt efter hvor meget man har spillet, så kan man få den der, og den der, og, nej ikke den der, den der, og den der. Det er ikke sådan de fedeste pickaxes. Jeg kan meget godt lide den her sådan første, man får, for den ser lidt dum ud. Det er lige noget, jeg kunne lave i sløjt. Og jeg er rigtig dårlig til sløjt. Det er sådan meget sjovt. Men det er bare lige sådan en lille tip, hvis I har saved the world. Ish. Men der skal vi noget andet lidt. Vi skal have nogle kister, nogle kills, nogle af de der cash. Så skal vi finde Claptrap's Missing Eye. Hvad fanden? Der er tabo! Det er der sgu da også. Det er blevet færdigt. Ja, det er ret lang vej herind. Ja, jeg synes, jeg gav tidlig propel på, men ja, men man ikke der er nogen, der lander hernede alligevel. Nå, det er helt nyt. Søg sådan tre af de der symboler, der ligner det af. Og der er en af dem der, kan jeg se. Jeg kan godt lide den her effekt, man får. Det er meget nice. Hvad skal man... Nå, man skal... Okay, man skal bygge op på det simpelthen. Ja, kan jeg lige tage sådan? Nå, så er der der. Så skulle der være nogle flere af dem. Men jeg har set nu, at man kan... Også selv hvis armbox eller kister står på et eller andet, så kan du godt smadre det, der står under. Kan man det? Ja, det lader mig. Så får du det alligevel. Okay. Og ja, man får selvfølgelig automatisk shield. Ja. Hvis man ikke havde damage, jeg mener det var 4 sekunder eller sådan noget. Ja, det er ligesom om det også går sådan langsomt op. Det bliver sådan, jo tættere du på 100, jo hurtigere er det også, virker det som. Det er godt da. Mærkeligt at være herinde. Kan jeg lige komme ind her? Hvis nu smadrer den her container her, hvad sker der her? Men vi er enige om, det kun er shield, ikke? Jeg ved det ikke. Det går vel, hvis man får fart. Jeg har stinks nemlig, så... Jeg har vinget fuldstændig voldsomt. Og hvor er der står der? Jeg har ingen shotgun. Jeg har ingen... Ja. Det tror jeg, det hedder Charleston af minigun, det havde jeg glemt. Nå, jeg kiggede nemlig på mig selv. Hvad? Der er en på kigge på mig! Ja, han er med til. Det er min klon. Nå, jeg finder den her. Er det ikke bare fint? Det er noget, jeg har lavet sløjt, det her. Og den er kæmpe grim. Den er faktisk her nice. Hey, jeg lige kommer her noget. Det er en robot, der vinker til. Nå, det er ham, man skal levere det der øje til, som man skal finde, som jeg ikke lige ved, hvor det er. Og der er en, der hopper ned, ja. Thank you very much. En bass. Jeg skal lige have den shotgun her. Han har kun 3 shotguns, okay, super. Au, jeg blev skudt et andet sted fra os. Ja, det er bagfra. Jeg er ikke reloadet den her. Han laser ham der. Men videoen er selvfølgelig snart. Jeg var ikke tænkt OP. Han er død. Der kommer flere. Ah. Super. Der er ingen match. Han har en del. Han er meget lille. Og der er selvfølgelig nogle andre også. Jeg kan ikke se ham der. Han har et liv. Ah. Jeg skal reload. Han er død ham, jamen. Der er flere. Au. Der er ikke match. Folk i dag. Hvor var det, man skulle gøre et eller andet hen? Ja, det er der omkring, hvor Westworld er. Det har med, at man skal der er set, så du lander ikke helt? Nej, det kommer ikke. Der er et de her tegn her. Ja. Udefra, man kan søge den her. Yes. Jeg tænker også, det må til. Men det har med, at man skal aflevere det der øje til. Det er ham her. Jeg kan se det sidste øje. Du moonwalker. Ja. Men du er tilbage. Det er lidt blæ. Jeg er lige her den sidste, det der. Jeg laver det igen, vel? Du. Eller hvad? Den er lige her, tror jeg. Lige der var den. Jeg bruger lige impulses. Jeg kan holde nogle shields i stedet. Vores gode ven herovre. Hej! Ham fætter vinkelguft, ja. Ja.
Hej. Som han jo hedder. Det hedder jeg nok, efter han er søde. Hvad fanden? Han skød, det ligner, han skød igennem eller andet. Jeg bruger lige de der på dem. Ja, jeg venter lige, så de pakker sig ind, så... Er den ene arm, 20 skjold. Men jeg sidder med en heavy sniper nede. Og det var damage destructors, det var meget nemt. Der er også nogle øst med en sniper. Og jeg kan godt mærke, at jeg ikke har spillet et par dage, det føles virkelig mærkeligt. Og der er en dernede, ja. Bare en ja. Han er ramt, han skjold ham dernede. Ham der skoledamen der, jeg går ned til ham. Yeet! Han er nok. Giv mig din sniper! Thank you. Han er... okay. Han er snipet! Jeg følte, jeg ramte ham lige tre gange, men jeg tænkte, ej, han er, altså, han er stadig skjold. Og så ja. Jeg ramte ham bare én gang, og jeg kunne ikke høre, det var en sniper, så tænkte jeg, okay, det er godt ramt. Nej, det var en sniper. Ej, men han stod meget stille sådan en gang, jeg var helt op, sådan peak, hvis man kan sige det på den måde. Ja, så er jeg meget stille i luften. Så var det ikke så svært. Mærker jeg ikke at bygge? Åh, på dig. Nej, jeg ved. Jeg fik en med det kød der. Hvis jeg bare kunne sætte de der ting ordentligt, det kunne være super. Normal lager. Han skal, super. Jeg har 7 launch pads, what the fuck, det skal jeg ikke se. Hvorfor kan jeg ikke, drikke minisene? What the heck? Spil! Hvis man kunne bygge ordentligt, det kunne være super. Ej, det føles mærkeligt det her. Det er fucking fedt at kunne heal. Også det. Det var også meget sjovt. Jeg kan ikke heal. Ja, det er så mærkeligt at bygge jo. Prøv et fake hitmarker på ham der. Super. Jeg kan ikke skyde heller. Okay, du har min bug eller hvad? Yep. Super. Jeg løb bare i stormen døren. Med okay. De der ting, for jeg havde healing, og de var ved at dræbe mig. Okay. Ja, det er så mærkeligt det her. Ja. Han døde der. Ej, det er selvfølgelig lidt heldigt, du får med den der bug der med respawn, hvad man ikke kan... Det er skide irriterende. Det er faktisk uheldigt. Kom ind til Pandora. Var det dem alle sammen, vi klarede de her? Ja, jeg fik det der rap der. Super. Nu fører jeg, vi holdt en teams pause, 2 timers pause. For det her nede, det gik så godt. Og i mellemtiden, jeg er jo dygtig til at bygge, var der er turbøl, så man kommer tilbage. Så nu kan man igen, jeg er ret dårlig til 90, så er det sagt, så jeg kommer lidt glemmer at trykke på min, og så laver jeg den der hele tiden. Den ved jeg godt, for jeg laver. Jeg kommer, går altid, når jeg prøver 90, så kommer jeg altid til at bygge over mig selv. Jeg vil ikke lige overfor, og så glemmer jeg at trykke tilbage på min væg af en eller anden grund. Ja, det er ikke noget, jeg gør mig meget i selv. Det her, det kan I også godt se. Det er sgu ikke så pænt. Ej, hvor går det godt. Hold fast. Det er jo skide god til det her. Ej, men det var godt nok kort, det var væk. Så du kan også gøre sådan her igen. Det kunne man ikke før. Det var hurtigt, at de ændrede det igen. Jeg vil ikke lige... Nå. Det tog dem 3 uger at gå på kompromis med mækken. Det tog dem under en dag. Lidt over en dag at gå på kompromis med det her. Fair nok. Jeg burde virkelig øve mig i de 90's her. Det er rart nok at kunne. Jeg er bare aldrig rigtig... Jeg har aldrig rigtig sådan... lært det. Og jeg kan ikke rigtig... Jeg kan godt lide, hvis jeg hopper, men det der med, at man gør sådan her, og så kan man sådan... gå automatisk op, så man ikke får det der fatigue. Så kommer jeg også bare til at kone mig selv. Som ikke er en kone, men I hvad mener. Den laver jeg hele tiden. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad det er, jeg må holde sådan en floor nede på et forkert tidspunkt. Det er ikke kødt, det er det, ikke? Det kan være, det kommer en dag. Det bliver ikke lige for det. Kæft, jeg er god. Ej, men jeg spiller heller ikke Fortnite for at være god til det. Jeg spiller mig, fordi jeg hygger mig. Jeg føler det lidt tryhard, også som det er noget, alle næsten kan. Jeg har bare ikke fortalt mig sammen. Der er sket ting og sager, siden du smuttede, Nufi. Hvad så? Turbo-building er tilbage. Er det der, var det en fejl? Nej, de havde lavet det i deres pass notes, så de skrevet grund til, at de gjorde det.
Men de er bare ændret tilbage nu, så nu kan man bygge igen. Nå, okay. De har opdaget nu, at El Comuno 2 skal... Ja, dem skal man lytte til. Det skal man altså. Allan er lige så dårlig som dig, cirka, så det er super. Men jeg skal lande ind. Jeg skal lande herinde, jo. Det må tælle, som at lande herinde. Ja, ja. Skal man lande derinde? Ej, sådan det. Jeg fik den der, Allan lige på kanten. Det er fint. Jeg så, det er min særlig. Nå, shit. Den her ikke er tilfreds med den der med. Den skal jeg lige have. Den er du tilfreds med? Ja. Man. Nej. Men så kan gå lidt mere rundt end af jer. Nej. Du løb faktisk over en shotgun. Nå, jeg tænkte, at jeg skulle have shotgun hurtigt for at heale mig selv. Ja. Vi kommer tættere på. Han er lige ved dig. Jeg er i hovedet på med jer. Åh, han er hvid. Han hoppede helt vejen ned. Men fanden kom helt vejen ned. Nice, I'm on my way! Kan du komme ned der? Super! Hej! Tag lige dobbelt, som jeg siger. Knocked en. Dræbte en og knocked en. Du var fall damage, han tog en... meget fall damage. Oh shit! Ja, han er trappet mig. Han... Fuck, kom ikke. Nå, kom helt op. Nå, den er bams her. What the heck? Jeg har ikke en arm på 150. Han er tops flæsk. Der er han ikke død. Jeg ramte om 5 og 30. Wow. Ham der, han er skændet op. Han har ikke noget liv. Kæmpe joinks. Kæmpe joinks. Han er nok en. Okay, han er blulet sammen der. Nokkede du en? Jeg er nok en. Der stod ikke, du nokkede en. Og så ramte jeg ham bare. Jeg nokkede en. Nå, så ramte vi ham bare ikke, okay. Giv det hit. Okay, jeg troede jeg nokkede ham. Det gjorde jeg ikke. Det var bare fordi jeg fik et hit. Det var det, jeg kunne. Det var også bare en mech. Rigtig får du nok. Mere rafløs. Okay, nakker en. Det var nok hans mate. Nice, kønne. Det var nok hans mate. Rampe ind på skjørter. Kom nu, Piers. Åh, jeg blev sniped, men jeg troede ikke, jeg kunne ses der. Fuck. Jeg troede, jeg var nede. Åh, han har meget liv. Fuck. Ja, den er den der. Nice. Jeg er død her. Okay, når jeg har sat en væg der, så vil jeg bare... Ah, det er selvfølgelig højeligt. Kun der to af dem. Prøv, ja. En her, han er low, han er nok. Har han en shotgun? Han er jo snakket mere. Han er kommet nu. Han smækker godt. Han er low. Han er low. Jeg skal bruge LM, skønne! Nå ja, når du er partiesis på. Har jeg det? Ja. Nå. Ja. Ingen grund til at blive sure. Jeg har tre heavy sniper. Der ligger også nogen deroppe, faktisk. Har du tre heavy sniper på dig? Ja. Der er ikke en shotgun nu. Der ligger en shotgun der. Nå, ligger en ny her også. Jeg ligger også den her. Nu prøver jeg lige at sætte noget. Hvis jeg nu går sådan her, åbner alt det over på sig bare. Ja, det gør det. What? Okay, den giver jeg ikke, for han står på et bord. Sådan. Jeg gik måske efter den no-scope der. Nok er det. Hun døde her. Jeg venter lige på, at jeg lige får lige den skjold. Den står på bakken. Vent lige, vent, hvis du kan holde den. Ja. Jeg er klar. Ja, hun er selvfølgelig også.
Åh, oh, bagfra, bagfra. Og der. Og han er bort. Han, ja, det var han. Det var måske lidt sundt, det der faktisk. Vi er så lige i boksen, det var ikke han bort. Nå, det er en. Den anden er skalet. Den ene lige en trap, og den giver en, han blev nok. Wait, what? Jeg er nok i to. Der er en her, der er en one-pumper mig, selvfølgelig one-pumper han mig. Please, no snap me. Det gør jeg mig jo. Oh shit. Han tog min boks, jeg troede det var dig, der kom ind. Oh, vi smadrer den der. Hvad ved du, mate? Nej, det er jeg. Oh, oh, den sendte jeg sådan lige på. Det er veldig, veldig. Ja, ham herud, han er god ram. Hello, nice. Ja, har du raketter? Ja. Oh, shit. Godt, du lige fik sat taget, mand. Ja, det fungerer meget fint. Jeg hører Nick. Nick, ja. Fød. Men de skifer meget. Hvor er han henne? Han er lige på her. Han er der. Nice. Oh shit, det der er der. Du er tilbage, what the hell. Oh shit. Gå tæt på. Det kan, jeg kan slet ikke finde ud af, når der er så mange numre. Nå. No. Jeg lader slet ikke mærke til, at der var to tilbage. Det var bare sådan, jeg så bare en masse tal, og der er nok nogen tilbage. Jeg troede, der var fem tilbage. Ah. Så kom ind i dem. Så kan I ikke gøre noget. Ham derovre kan ikke gøre noget, så hvis vi bare kan komme ind til ham her, så er vi allerede henover. Det er faktisk snedigt. Han går over sammen den anden, tror jeg. Gør han det? Ja. Fordi det er egentlig sjovt. Nå, okay, der var jeg ikke. Du kunne lige lade være med. Han står med. Han har ramt 70, hvid. Hvordan rammer han mig der? What the heck? Jeg blev ramt. Åh, oh, shit. Kan jeg nå den ind? Åh, oh, tak. Godt, jeg fik en. Åh, hvis jeg turde, jeg havde været død, han havde sat to slags. Ja, jeg så det. At din raket kan flyve hurtigt nok, ja. Ja, jeg nåede lige at reagere på det, så skulle jeg have raket. Det var ærligt, han var gået, fordi han var hvid, så tænkte jeg, hvis vi bare kan shield ham inden, og vi bare kan stå ja. Derinde i en skyde. Jo. Ja, det er faktisk meget ting. Det er sådan en ting, slet ikke om, man kan bruge dem. Det er rigtigt nok. Jeg havde nok også sådan lidt pokeball-agtigt. Ja, ja. Gør det. Ka-tjum!